Det er Hans Henrik. Og det er Rasmus. Og vi er klar med What's in the Box part 2. Vi er nået frem til, at det lille mærke skal klippes over. Og det skal se smukt ud. Det skal se godt ud. Det gør man bedst med en saks. Og så men ikke for tæt på øjnene. Man har en bagside her. Man har en forside her. Det er vigtigt, at man holder bagsiden nedad og åbner her. Og så får man noget at se her. Se. Det er det, vi gerne vil se. Det ser godt ud. Det her er bare noget, der er lagt hen over. Men flot er det jo. Så jeg gør nu det, at jeg tager min højre pegefinger ned og piller Galaxy Note 8 op af boksen. Så har man den. Den lægger vi her. Så ser vi, hvad det ellers er. Der er en lille fordybning her. Det er lagt an til, at man kan åbne den. Og så kan man se, hvad der ellers gemmer sig i æsken. Der er en lille bog. Meget pænt lavet med en lille rundel omkring. Der er et standard USB-stik. Micro-USB-stik. Micro-USB. Det er hvidt, som man kan se. Det ser godt ud. Vi lægger den her. Og selvfølgelig en lille af Samsungs egen transformer. Jeps. Det kan være sødt. Og der er det vigtigt at huske, at der kan ligge noget nedunder. Det gør der ikke i det her tilfælde. Udover pap. Sådan er det. Pappet er i god kvalitet.